så Emilia pakket, og vi skal ud i verden, som lovet i går. Det blev lidt senere, og vejret blev egentlig heller ikke så fantastisk. Jeg er klar. Bilen er spækket med udstyr, som jeg tvivler på, at vi kan bære. Eller det kan vi ikke, fordi jeg har båret ud af flere omgange sammen med Emilie. Og da der ikke er sne, er det relativt svært at trække det på en kælk. Men det er det, vi har, så det er det, vi må få det til at virke med. Så den skal ud og køre lidt mudder nu, for at kan komme ned til det sted, vi skal hen. Og tror du, man skal have jakke på? Ja. Også inde i bilen? Det er et godt spørgsmål. Vi kan sætte lidt af den der af. Vi har vores ekstra batteristation med. Det er måske meget godt. Pakker vi lige væk. Jamen så er der dømt roadtrip. Det er første gang jeg logger Emilia med ud i Dodgen. Det er ikke første gang hun er med, men det er første gang vi skal ud og køre en lille tur. Og hvis vi skal lave en lille fortælling om, hvad er det egentlig, vi kører i, og der kommer en lastbil. Så kan Emilia jo, som sidder herovre, lige være producer og filme mig, så skal jeg prøve at fortælle, hvad det er, vi kører i. Samtidig med at holde øje med vejen, ikke også? Det er for nylig, der indkøbte vi den her Dodge Ram 1500. Det er en 5,7 liters V8 med en Hemi motor, Magnum. Det er en 2003 model. Det er en 2003 model. Den har bænksæde foran, så vi har mulighed for at være 3 personer i den, og det var ligesom en af kravene for pickup trucken. Vi har undersøgt markedet, hvad vil vi gerne have. For mig jeg er ikke 100% til det ene eller det andet af, hvad der er amerikansk. Det kunne godt have været en Chevrolet Silverado, det kunne også godt have været en Ford F150, men det kunne rent faktisk også godt være en Dodge Ram, fordi de har et fantastisk udtryk, og den ligger rigtig lækker på vej af at være en truck. Man skal selvfølgelig ikke tænke benzinøkonomi, når man kører sådan nogle biler her, og man må egentlig nok heller ikke kigge for meget på vægtafgiften, som man giver til den danske stat. Fordi så snart at vi kommer på den anden side af 6. måned 98, så sker der det, at vægtafgiften bliver fjernet og går over og bliver grøn ejerafgift. Og grøn ejerafgift er jo sikkert med et miljømæssigt perspektiv en rigtig god ting. Så vil man straffe alle biler, der ikke går ret langt på literen. Så skal vi alle sammen have små bitte biler, og så kunne jeg komme med en tese om små bitte biler, som formentlig ikke holder lige så lang tid som de store, men jeg kan ikke, det er jo unægteligt, jeg kan ikke lyve mig ud af, at den her bil jo ikke går så langt på literen. Til jer, der sidder derude og tænker, hvad langt på literen, så kan jeg jo godt røbe, at den er listet til 5,1, altså 5,1 km per liter. Men jeg vil også sige, når jeg kører på landevej, som jeg egentlig ynder at gøre, for jeg synes, den passer bedre til landevej, med en 80-90 km i timen, så fortæller kørecomputeren mig, at jeg kan køre 14,5-15, ikke kilometer per liter, men 14-15 liter per 100 km. Og det betyder, at så kommer brændstofforbruget op på noget, der hedder 7 ungefær. Og
Det er selvfølgelig stadigvæk ikke godt i forhold til nye standarder, men man får altså et smil på læben, når man kører i den her bil. Sådan er det. Der er jo ikke bagsæde, men det er en crew cab størrelse. Det vil sige, at nu har man muligheden for at smide sin bagage ind i bilen, i stedet for at det skal være på ladet. Der er et lad, det er et 6,8 fods lad, må det hedde. Det er ikke det lange. Det lange er 8. Det er det, vi har på Chevrolet C10. Men som sagt, den har automatgear. Den her bil er også udstyret med firehjulstræk. Der er for high, der er for low, og så er der almindelig tohjulstræk, hvor den trækker på baghjulene. Det fungerer upåklageligt. Det er sjovt at køre med. Til daglig kører man jo kun med tohjulstræk. Bilen har gået 300 et eller andet tusind, det kan jeg ikke lige omregne i hovedet, fordi den står til 203.000 miles. Og vi kom af med i omegnen af 100 plus 1000. Så jeg synes alt i alt det er en rigtig god handel. Jeg har været ude og kigge på en Ford F150 med en rigtig flink fyr, og de har gjort rigtig meget ved den her Ford F150. Men da jeg prøvede den, havde den desværre ikke så meget power, som jeg ønskede, og så havde den en undervogn, der var noget mere medtaget end den her. Den her var lidt et scoop, fordi, jeg skal så sige, den anden var jo ældre. Den var jo en 97'er model, så den har jo 5 år mere på bagen. Men der var meget rust, der skulle laves i bunden. Den her har ikke skyggen af rust, så derfor skal den undervognsbehandles på mandag. Den har været i Danmark i et år. Ja. Og bunden, jamen jeg har aldrig set sådan et stykke metal fra 2003, der var ikke havde en rustplet. Og ikke engang sådan noget med, at man har skjult det med noget maling. For at vende tilbage til, hvad vi skal. Emilie og jeg har gået og... Vi skulle ud og sige hej til en folkeskole i dag. Det er jo så ikke en folkeskole, det er en privatskole, fordi Emilie skal finde ud af, hvad skal hun efter sommerferien næste år. Da den skole, hun går på, kun går til 6. klasse. Så vi havde ringet og undersøgt med et par skoler. Nogle, der var der ikke flere pladser at komme ind på, og så må vi jo ty til det andet. Vi ringede til Kolding Realskole, og der var vi nede og have en rigtig, rigtig god snak med forstanderen, eller lederen, eller inspektøren, direktøren. Det hedder nok en forstander på en skole. En rigtig, rigtig god gennemgang gav hun os, så hun viste os lidt rundt, og hun fortalte om realskolens værdier. Det skal vi så bruge weekenden på at tykke på. Godt. Hvorfor er Emilie og jeg så ude at køre i dag? Fordi for et par dage siden, så kommer Emilie og siger til mig: far, må jeg ikke smutte med pigerne over i center til Black Friday? Og jeg har egentlig ikke noget mod Black Friday-begrebet, udover at der sikkert er 1 milliard mennesker, så jeg vil ikke kunne holde det ud. Men det er jo så ikke hende. Men så siger jeg: men Emilia, vi har jo en aftale, os to, om at vi skal ud og ligge i telt. Og selvom at det regner udenfor, som I kan se, og der er pænt gråvejr, så er temperaturen faktisk op på 7 grader. Og nu har vi jo pakket så meget udstyr, at vi kommer til at slæbe det frem og tilbage nogle gange. Og nu skal vi også lige ind og finde matriklen ude i den her mose. Vi bevæger os nordvestpå fra Kolding i øjeblikket. Og det gør vi 40 minutters penge. Og så er vi ved stedet. Jeg vil ikke fortælle, hvor det er, fordi jeg synes egentlig, det er lidt fedt, at det er sådan et lille sted, og jo ikke fordi det er en ret stor skov, men en lille skov, hvor man kan få lov til at være sig selv. Og nu der var andre, der tænkte, der vil vi da også ud og prøve at være. Så må de jo i hvert fald gøre så den ihærdighed, at de finder ud af, hvor det er. Så for nu, der siger vi tak, og så ses vi om lidt igen, når vi har kørt en 50-60 kilometer. Hej! Hej igen. Vi er tilbage. Det er jo noget af det hyggelige ved roadtrip. Prøv en gang at filme ud over her.
kan man godt sige, at vi er kørt væk fra landevejen. Nu er vi inde på de bare små veje, hvor man kan hygge sig lidt med landskabet og sidde og kigge ud. Og det er der egentlig på en eller anden måde lidt trist vejr, men der er også noget hyggeligt over, at det hele, træerne står helt nøgne, og vi har næsten vejen for os selv. Og prøv at se, hvordan den snor sig. Vis folkene, hvor vi kører. Bliver det modlys, skal du nok holde, så de kan se vejen. Og det er jo lidt sjovt med alle de der kurver, der er. Man hele tiden drejer, svinger og kører rundt. Det er i hvert fald os, der godt kan lide at køre bil. Så er det rigtig hyggeligt at komme ud på de her veje, hvor man ikke bare sætter cruise control til. Man ligesom får lov til at styre og køre. Jeg kan godt fortælle jer, hvad det er, I ser lige om lidt. Der kommer vi til Fårup Sø. Og der ligger Fårup Camping. Ikke at vi skal på Fårup Camping, men det ser faktisk ud til at være et rigtig hyggeligt sted. Der kommer en lille op. VV. Og nu kan Emilie filme ud over, for når vi kommer rundt om svinget her, så kan man faktisk se, at der er nogen, altså en, der har fået en af de der med ejendomsmælersk sprog. Location, location, location. Det hus der, det kigger ud over Fårup Sø. Dernede, det er da smukt. Og meget sådan i det her område kuperet i terrænet. Og der var nogle af skotsk højlandskvæg. Det er jo simpelthen sådan en hyggelig kvægrace med lange horn og lang pels. Ja, det er vel. I kan få lov at køre med ned til søen, og så stopper vi for den her i gang. Og så ses vi om lidt igen. Hvis jeg klippede videoen, så ville det jo være part rigtig mange, men det vil blive part 3. Men jeg tænker, at vi sætter dem sammen. Så jeg er jer, der tænker, at vi skal da med på hans tur. Så er vi fri for selv at gøre det. Jamen, så er I meget velkommen til det. Man kan sige, at det der er med de veje her, de er måske lidt dyre og brændstofsmæssigt, fordi man jo hele tiden giver gas og bremser. Men nu havde jeg jo bestemt mig for, at når man har sådan en bil her, så er det ikke relevant. Så nu siger Emilie noget. Du må gerne sige det højt, men fordi vi jo... Nej, det vil jeg ikke. Se, nu kan du lige filme ud her til venstre. Så er vi nede i bunden ved Fårup Sø. Der er nogen, der har nogle, om det er sommerhus, eller det er kolonihave, eller gamle fiskehus. Det har jeg ikke rigtig nogen idé om. Men det er et smukt sted. Den vej, der går ind til Vejle. Og her, der har vi... Hvad har vi her? Hvad hedder den kro? Den hedder Kro. Hvad hedder den mere end det? Skilt. Skovdal Kro. Og når man fortsætter op ad bakken her, så kommer man faktisk til Jelling by, hvor I jo er mest kendt for festivalen. Og lige oppe på toppen af bakken, der ligger der en mand, der har specialiseret sig i at have cabriolets i, jeg tror det er Mazda eller sådan de små Toyota'er. Og det kan vi jo se, om han stadigvæk har. Han plejer i hvert fald at holde en hel masse. Jo, er det Mazda eller er det Toyota? Det er Mazda. Så siger vi tak. Jamen, så kommer vi så langt.
skovvej. Markvej, der er vokset til, det ved jeg ikke. Men der er der stadigvæk en vej. Og vi er ikke gået over A4-stræk endnu. Det kan vi da selvfølgelig overveje, om vi skal. Der bliver der mere og mere fedtet. Hold da op. Så er der blevet fældet noget her, hva'? Hvad siger du? Træt? Det kender jeg godt, det der med at sidde ved siden af, når det bare er varmt og... Jamen, man laver ikke noget. Man sidder bare og slapper af. Kan du tage ud af her, for nu kan du godt se, der ser det godt nok blødt ud. Der skal vi passe på, at vi ikke kommer til at sidde fast. Vi skal nok højere op, så man kan se vejen, ikke? Altså et træls sted at ringe efter Falk her. Det er som om du er skabt til den. Kender jeg lidt. Vi skal nok gå de der firehjulstræk der. Det bliver da godt nok godt her. Ellers næste gang. Og så Nej. Her skal vi parkere, og så skal vi finde en måde at komme herfra og igennem mosen. skal man parkere her. Det er et sted, der er. Nu kan vi lige køre herop og vende. Altså til at det var blevet kigget. Det er det ene sted, vi skal ind. Jeg skal bare lige se, om vi kan zoome ud lidt. Så derovre der. Vi finder et godt sted at parkere her. Så folk kan komme forbi, og vi ikke sidder fast. Så er vi kommet til mosen, det vilde sted. Og prøv at se, Emilia, hun er gearet op. Må jeg låne den der? Jo. Prøv at se, hvor sejt. Økse, støvler, god hue, og så er det ellers bare, det her, det er sgu krat. Vi er spændt på at se, om vores lille matrikel, den indeholder en plads, man rent faktisk kan slå et telt op på. Men det vil vise sig. Ikke, ven? Jo. Så skal vi tilbage og hente alt grejet, Ja. så vi kan lave brændeovnen, få den sat op og få lavet varm mad. Der
ingen tvivl om, at der er liv her, men det er ikke mennesker. Men der er i hvert fald dyr. Hvor er det her dyr hen? Det er også lidt uhyggeligt, ikke? Det derovre. Ej. Det kan jeg faktisk huske fra da jeg var barn af. Der lå det også med min morfar herude. Ja, udover at Danmark jo på ingen måde kan sammenlignes med Alaska, så kan I huske filmen Into the Wild. En fantastisk soundtrack af Eddie Vedder. Det var ikke en campingvogn, men det var en bus, han var i. Her har vi en bus. Ja, der er fandme ikke nogen, der har sagt, at det skulle være nemmere at campere. Nu har vi brugt i hvert fald over en time bare på at komme ind. Selvfølgelig igen, fordi udstyret er så tungt. Ja. Jeg synes ikke, vi er gået her før. Så er det skønt at gå henover der. Hiv. Godt, ven. Her. Så har vi lige en. Jeg ved bare ikke lige, hvad retning vi skal nu. Jeg mister hele tiden orienteringen her. Fordi der ingenting er at gå efter. Måske her. Uden at være sikker. Der var et vandhul. Vi nærmer os, ven. Jeg er lige herhen. Men lige nu er fokus ikke på filmen, men på at komme derhen. Fordi mørket er ved at sænke sig, og teltet ligger stadigvæk ned. Og nu har vi da fået grejet med herud, hvor tosset den er, og det skal tilbage igen i morgen. Ja. Sindssygt. Et eller andet sted derinde kommer min datter. Hun kraftede med en fighter. 6. klasse og kæmper bare med at få trukket tingene igennem skoven. Det er da så vildt. Jeg henter det sidste, ven. Ja. Emilias kylling. Begynder at tage form. Det er rigtig dejligt at være i skoven. I kan jo se, der er bare mørkt derude. Og vi har fået gang i skorstenen. Der er lidt rodet derinde, fordi det var jo huhej til sidst, der ligger Christers bøf. Og der blev jo mørkt, så teltet skulle sættes op på rekordtid, hvilket jo selvfølgelig også resulterede i en klassisk Christer. Øksen og hakket lige ned oveni. Men vi håber på, at hånden er der i morgen.
Men ellers skal vi lige have lavet en lille bitte smule brænde. Det har jeg også drillet lidt, men ja, der er også vådt. Emilie er herinde, og der er heldigvis internet. Skal vi se, om vi kan... Ja. Au. Nu kom der rent faktisk ild der. Det er jo hyggeligt i sig selv. Au. Så har vi vores kuliltealarm. Selvom det efterhånden, når døren står åben. Og så har vi vores lille lampe. Og hvis jeg må sige noget, så er jeg fandme glad for, at min datter hun gad med mig. Også selvom at vi ligger her på sengen klokken 6 og venter på mad. Ja. Men vi har fået citronmåne, og vi har fået cookies. Og der er også skumfiduser, og hvis vi, som Emilie har taget 2 år. Men inden vi lægger os til at sove, så skal vi lige have pakket tingene i, for ellers er der nok myrer og andet i det i morgen. Ja. Hej YouTube. Emilie og jeg, vi kom jo desværre for sent herud i aftes, så derfor, det vil sige, det blev mørkt klokken lidt over 4 jo. Og vi fandt lige stedet. Vi nåede ikke helt ind til vores lille stjerne, det vil sige vores lille matrikel, men vi håber, vi kan krænke nogen af dem, der ejer noget jord herude. Vi nåede fik sat tibien op. Vi har egentlig også haft brændeovnen sat ind, og vi har jo sovet her i nat. Nu har jeg gået frem og tilbage. Ja, jeg skal til min 4. gang, så det bliver man også lidt klogere af. Det er faktisk en pæn lang tur. Men der sov Emilia, og der sov jeg, og der stod brændeovnen, og alt var vældig hyggeligt. Når vi nu går tilbage, så kan jeg tage med, så I egentlig kan se, at der er sgu ikke meget sti her, andet end de dyre stier, der er. Jeg nåede også lige at få lavet den klassiske krister, hak brænde eller optænding, hvor man holder veden, og så lige deler og flækker ind til det er simpelthen så småt. Og så smuttede øksen lige ned oven i hånden. Så det kunne næsten ikke være meget mere smart og dramatisk, fordi så skulle Emilie jo lige hjælpe med at binde sin far ind, da det blødte ret så voldsomt. Men vi håber, når vi kommer hjem, at det ikke ser alt for grimt ud. Det vil vise sig. Godt. Det er, hvad der er tilbage herude nu. Og nu piller vi tibien ned. Og så er det det. Det er sgu da lidt fedt at være i. Sådan noget uberørt noget. Eller det er uberørt, fordi det blev for mange år siden, da det blev brugt til en tørvegrav. Og så fik det bare lov at stå hen efter, man jo ikke rigtig sikkert enten kunne udvinde mere, eller man ikke. Ja, man bruger jo sådan set ikke tørv mere. Så. Men man kan godt se, hvordan det sådan er blevet skåret i.
gravet ud i hakker. Men jeg glæder mig da til at se, at min familie har med herud. Nu har Emilie været med, men hun er for træt til at være med til at komme ned og lige opleve vandet. Så nu går jeg tilbage, og så kører vi hjem. Nu skal jeg lige have slæbt teltet. Og jeg skal også lige finde tilbage, fordi nu står den jo selvfølgelig. Men der er altså ikke noget, der minder om stier her. Så det er sådan lidt på, hvad skal vi sige, gefyle eller indre GPS. Og så ved jeg sgu ikke, om det er en fugl eller det er en jæger, der har efterladt, eller bare et skjold, der har efterladt en dåse. Det kan vi da tage med os. Ikke at den ser så gammel ud. Hvor langt er du? Jeg har pakket teltet ned, ven, og der går 5 minutter, så går jeg op mod dig. Okay. Det var Emilie for bilen. Se, kom vi forbi her før. Her kan man jo sige, der er der ligesom en eller anden formation. Det er jo nok et dyrespor. For det ligner ikke noget, hvor vi mennesker kommer så tit. Men nu må jeg hellere begynde at søge indad. Der er nogle fandme håber, jeg kan finde. Se der. Ja, nu går turen hjem. En dejlig dag. Overnatning. Emilie er gået i bilen. Ja. Og jeg siger jer. Og jeg er udmattet. For jeg har simpelthen gået så mange gange gennem den skov. Og det har været sindssygt hårdt. Men den pris må man jo betale, hvis der man gerne vil en tur ud i naturen. Nu skal vi lige have gjort Dodgen klar, fordi den havde lige haft en tendens til at stå og tabe strøm. Og det ville da være det værste sted at gå tør for strøm, det ville da være her. Da jeg tænker, at man selvfølgelig godt ville kunne ringe til Falk her, men jeg skal i hvert fald ud til hovedvejen for at vise dem, hvor jeg er, fordi jeg kørte ind ad en, jeg ved ikke engang, man kan kalde det en markvej. Så. Giver vi den lige et spænd mere. Det har nok været nemmere med en fast nøgle. Men det havde vi ikke. Hold nu op. Nå. Er den blevet lidt rundt på siden. Sådan. For helvede. Der kunne jeg godt mærke såret. Ja. Hold op. Bag de dukkede ruder. Så er der kun at sige tak. Tusind tak for denne tur sammen med jer. Vær sød og vend tommelen op eller ned. Send en kommentar. Eller abonner. Det var alt.